Mit navn er Alexander. Jeg kommer fra European Energy. Og jeg kommer til at fortælle noget om, hvad vi i European Energy laver inden for Power2X. Jeg kommer til at snakke om vores Cashew e-metanol-projekt. Og jeg kommer til at snakke om nogle af de fremtidige projekter, vi kommer til at lave i Sønderjylland og resten af verden. Vi i European Energy vil rigtig gerne lave e-metanol for at hjælpe verden med at få grønne brændstoffer ind i den tunge transport, som skib- og flytransporten, for at hjælpe med at dekarbonisere verden endnu dybere, end vi kan bare med vind og sol alene. Vi ses til kick-off.